Jamen det er helt klart. Absolut klart. Det vil jeg glæde mig til at kunne se alt. Jeg føler måske, at jeg har et bredere syn. Der er ikke noget. Der er ikke noget. Jeg kan kigge ud. Det ser godt ud. Ja, det er rigtig godt. Men jeg kan sagtens, jeg kan også godt læse med det midterste, kan jeg mærke. Jamen, jeg fornemmer ikke, der er en overgang. Nej. For den har jeg haft meget med de andre. Især til sidst her, ikke? Sådan fornemmelsen af, specielt som en højhældte sko på, så skulle man virkelig koncentrere sig om at gå på trapper. Det ser sådan lidt fjollet ud. Og den fornemmelse havde jeg ikke nu. Helt klart kan jeg godt mærke forskellen på, at overgangene føles blidere. Ja. Jamen, der er ikke så meget at sige andet, end at det føles godt. Det gør det. Både på umiddelbart, hvis jeg kigger her og skal læse noget her, eller jeg kigger langt ud. Altså jeg kan stadigvæk jo godt mærke, at man skal kigge ned, men det har jeg jo været rigtig meget vant til i det andet glas der også. Hvis jeg kigger sådan rundt på de skilte og så videre, der er, så har jeg slet ingen komplikationer med det. Nej. Det har jeg ikke. Sådan. Hold da op. Jamen det er jo helt fantastisk. Ja. Det er sgu da helt vildt. Det kan du godt mærke? Ja, det kan jeg. Ja, det var fint. Ja, det er jo helt fantastisk. Super. Jamen det kan jeg jo se. Ja. Det har jeg jo ikke prøvet før. Ja, men det er på slet ikke sammenlignet. Jamen det skal helt herud, før det begynder at kan se, sådan at det bliver uskarpt. Altså, men det er jo ikke særlig meget, vil jeg sige. Nej, det er klart, jeg har en fornemmelse af, at det er anderledes herude. Det siger sig selv. Men det er ikke ubehageligt. Hvor da jeg har prøvet det i sin tid at have de andre, der var det helt, der stod det sådan her. Ikke? Ja. Men det fungerer jo helt fantastisk godt. Det er bemærkelsesværdigt. Det, der slog mig først, det er skarpheden. Det er meget skarpere. Det er fantastisk. Det er godt. Ja.